Jeg har fundet mit gamle efterskoleblad fra min kristne efterskole, som jeg har lyst til at læse lidt op af. Der står blandt andet, hvad er Alterna? Alterna er en discipleskabsskole, hvor vi går tæt på hinanden. Det kan gøre ondt en gang imellem, når Gud pludselig afslører egoismen som den bærende kraft i ens liv. Det er hårdt at indrømme det og bede Gud forvandle en. Fra nu af handler det ikke længere om din egen lille navle. Der er nogle udtalelser fra nogle af eleverne inde i bladet. Det er super vigtigt, at man er parat til at ville det, Gud vil. Ellers skal man ikke komme på Alterna. Man skal være åndeligt afklaret, inden man kommer her. Ellers støder man ind i en mur. Det er fedt at have Gud med i alt. Folk er opsatte på at lade Gud forvandle dem. Folk skal regne med at blive forandret. Og det bedste, det er, at der er en emergency line, altså et nummer, man kan ringe til. Hvis din religionslærer bare er umulig, og du ikke ved, hvad du skal svare, eller din biologilærer hævder, at evolutionslæren er bevist, så ring på den direkte linje, og så er der et navn og et nummer. Jeg laver research til min bog, og har fundet de her skønne blade. Det er simpelthen hyldende morsomt, hvad der står i de blade, og også dybt skræmmende, så det havde jeg lyst til at dele.